Okay, for noget tid siden besluttede jeg mig for, at jeg ville skrive en ansøgning og lave en præsentationsvideo til hospitalsklovnuddannelsen. Det er en stor drøm for mig, fordi som hospitalsklovn kan jeg få det, som jeg gerne vil have igennem sygeplejerskeuddannelsen, men samtidig være kreativ og fjollet og selvstændig ved siden af. Så det giver bare så sindssygt god mening for mig. Efter jeg sendte ansøgningen, så skulle jeg vente cirka en måneds tid, og det var virkelig svært at vente på. Så er det i dag, jeg får svar fra klovneuddannelsen. Jeg kan mærke i min mave, at jeg måske forventer en afvisning, men der er jo stadig chancer. Så er mega nervøs, jeg kan ikke være i min krop. Jeg vil bare gerne have den mail, så jeg ved, om jeg skal videre i forløbet. Jeg går videre. Så kommer der igen en opdatering her fra mig, fordi i morgen der skal jeg til min første og forhåbentlig ikke sidste optagelsesprøve til klovneuddannelsen. Og jeg er så spændt. Planen er, at jeg skal vise et nummer på 5 minutter cirka, og bagefter så skal man have dialog i 10 minutter cirka. Jeg er overraskende rolig, men jeg tror det er fordi, jeg har ikke lyst til at gøre mig selv så nervøs, at jeg ikke kan være i det. Jeg har lige øvet mit nummer foran Anker og Frode via FaceTime, og det virker som om de synes, det var ret fint og sjovt og hyggeligt, så nu vil jeg snart ikke øve det mere før i morgen. Godmorgen. Så er der 3 timer til, at jeg skal vise mit lille klovnenummer, og jeg har fået lidt pink hår og skal til at have mit tøj på. Jeg er stadig ikke nervøs. Jeg glæder mig, men jeg har været vågen siden kl. 5. Typisk mig. Minutter, og jeg vil skide bukserne. Vil I se? Nu sidder jeg i bilen igen. Jeg er færdig, og det var jo virkelig, virkelig sjovt og grænseoverskridende. Og jeg har helt ondt af nervøsitet og adrenalin, men det gik faktisk rigtig godt. Jeg er også bange for at tro så meget på det, at jeg bliver vildt ked af det om en uge, hvis jeg ikke går videre. Men jeg tror på mig selv, og det har jeg mange gange lært, at det er det vigtigste. Hvis jeg ikke går videre, så er det altså bare fordi, der var nogen, der var bedre end mig. Jeg har i hvert fald gjort alt, hvad jeg kunne. Jeg har virkelig gode mavefornemmelser, men og hvis det ikke bliver den her gang, så må jeg prøve igen om 5-10 år eller et eller andet. Godmorgen. I dag er det mandag, og jeg havde ret nemt med at komme op her til morgen, fordi det er dagen, hvor jeg får at vide, om jeg er gået videre efter min første optagelsesprøve til hospitalsklovnuddannelsen. Ja, og jeg ved jo af erfaring, at den der mail, man får, den kan godt komme hen på eftermiddagen. Så jeg vil virkelig passe på, at jeg ikke kommer til at gå kun og fokusere på at modtage den mail. Jeg synes, det er hårdt at vente på, og jeg havde ellers sådan sagt, jeg bliver ikke ked af det den her gang, hvis jeg ikke kommer med. Det bliver værre efter anden optagelsesprøve.
Jeg vil det bare så sindssygt gerne. Og jeg kan bare se mig selv i alle de krav, de har til en person, der skal arbejde som hospitalsklovn. Men jeg tager ikke sorgerne på forskud. Jeg tror på mig selv. Kan de ikke bare snart sende den mail, altså? Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at åbne den her. Den er kommet nu. Jeg kan se det. Jeg tør ikke åbne den. Der står: Kære Lise, panelet synes, du er en rigtig sej person, som har gang i mange spændende ting. De savnede dog at mærke, at du har erfaring i at bruge dig selv som fagligt redskab i at skabe relationer, som er en vigtig del af det at være hospitalsklovn, og du går derfor desværre ikke videre til anden optagelsesprøve. Tak for din interesse i hospitalsklovnuddannelsen. Det var en fornøjelse at møde dig. Vi ønsker dig alt det bedste og rigtig meget held og lykke videre på din færd. Jeg røg ud. Det skal lige komme over, tror jeg. Nej, jeg ved faktisk ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. Jeg er selvfølgelig bare mega skuffet. Men det har været sindssygt sjovt og lærerigt. Og det gode er, at deres begrundelse kan man altid gøre noget ved. Men det er ikke sådan, jeg er overhovedet ikke sådan slukket over det, fordi jeg ved, det er jo ikke fordi, de ikke troede på min indlevelse eller min person. Måske om 2 år, måske senere. Fordi jeg kan jo mærke, det er noget, jeg sindssygt gerne vil. Men jeg kan også godt se, når det kun er 6 personer om året, der får tilbudt en plads, så skulle jeg edderrøve med at have mig noget held med mig, når jeg også er så ung. Jeg synes, det har været mega fedt. Men venner, kan I huske, jeg fortalte jer, at man skulle huske at følge sine drømme? Også selvom det ikke altid lige går, som man allermest håber på. Fordi der er en mening med det hele. Det betyder jo ikke, at jeg ikke kan prøve igen på et andet tidspunkt. Der er lidt mere afklaring. Men tak, fordi I havde lyst til at følge med på den her lille rejse, som jo sluttede i dag, men som bare giver grobund til flere nye spændende projekter og drømme. Også selvom det nogle gange gør ondt. Jeg har lige sundet mig en halv time. Alene for mig selv. Det havde jeg lige brug for. Michael, jeg er klar til at få en krammer nu. Jeg vil bare lige slutte af med at sige, at det er ikke et nederlag for mig. Det er en sejr, fordi jeg turde kaste mig ud i det. Tak fordi I kiggede med.